Det her det er så vores nye hjem de næste mange uger. Vi bor i en campingvogn, og så er der et hus lige herinde ved siden af ved dem vi bor hos. Og det er der vi sådan går i bad og laver mad, og i dag skal vi spise med dem, så det bliver mega hyggeligt. Vi er på cykeltur nu, og vi har fundet den perfekte strand til at skimboard. Så det er bare hjem og hente skimboardet og så afsted. Det her det var alt for fedt, og vi bor cirka 200 meter heroppe, så det er helt kanon. Nå Elias, hvad er planen nu her? Vi skal på arbejde om hvad? 20 minutter eller sådan noget. Det er første gang vi skal lære os op. Vi gider ikke rigtigt. Vi har holdt sommerferie nu i 2 måneder eller sådan et eller andet. Vi gider overhovedet ikke arbejde, men det skal der jo til, for at man kan tjene nogle penge. Så nu må vi se.